Jeg skal anmelde en løbesko i dag fra Scott. Vi er vant til at se Scott, som laver cykler og andre ting, men ikke lige løbesko. Men de har så prøvet med en ny løbesko-serie, som jeg synes, de har stor succes med. Den her præcise sko hedder Scott T2 Competition. Competition betyder konkurrence. Og den kan godt bruges som konkurrencesko, men også træningssko. Det er en sko på 264 gram, altså en forholdsvis letvægt sko i størrelse 43-44 var den 264 gram. En minimalistisk sko, små snørebånd, tynde snørebånd, der er ikke brugt så meget på selve skoen. Utrolig behagelig og dejlig at løbe i. Det som Scott har lavet, det er, at de har formet den her sko, så den er hovedsageligt til midtfodsløbere. Altså lander på midtfoden og ruller ind over. Og hvis man kigger på hælen og på fronten, så er der ikke meget forskel. Lige præcis så er der 10 mm eller 1 cm forskel på højdeforskel på hælen og på fronten. Og det er det, der gør, at den her der altså er velegnet til midtfodsløb. Desuden har Scott lavet det, der hedder et rocke-design. Det vil sige, at man laver hæl og en ikke så tyk forfod, som gør, at man får en naturlig midtfodsløb faktisk. Man lander på midtfoden, og så ruller man ind over. Desuden har de tilført det her E-Ride-teknologi, Scott har prøvet, som siger, der skulle give en bedre midtfodslanding, og samtidig med at man får en mere stabil og stødabsorberende landing også på midtfod og frem efter. Skoen kan også bruges barefodsløb til triathlon eksempelvis, men Scott T2 Competition, en super dejlig sko at løbe i.